Legenden om Na'vi, del 1. Sådan, at han opdagede, at den afskyelige lugt kom fra hans blæ. Ups. Spol tilbage. Fra hans blæ. Wow. Gode reflekser. Mange tak. Så er det min tur. Pas på, for det her forfærdelige monster hader babyer. Lad mig præsentere jer for legenden om Na'vi. Wow. Na'vi. Med kræfterne fra det gyldne horn kan Na'vi forvandle alt, hvad han kigger på, til guld. Så må han have kigget på den gyldne sut. Måske er det derfor, at den er gylden. Præcis. Kan han forvandle mit skateboard til guld? Ingen baby har nogensinde tur at nærme sig Na'vi. Nå, men så er jeg ikke interesseret. Jeg udfordrer dig. Jeg går i stedet for ud og opdager nye konstellationer. Det er ikke nær så farligt. Jeg vil hellere tage billeder. Hey, sluk for blitzen. Vi kan slet ikke se noget. Og hvem skal egentlig vise jer vejen? Hvem mon? Hvem mon? Det her er åbenbart takken for at være åbenmundet. Monster kan da ikke være så ondt. Tror jeg, guldkræfterne er virkelige? Jeg skal i hvert fald ikke nyde noget i tilfælde af, det er sandt. Det er Shaqs solbriller. Ja, jeg lånte dem. Vi er meget tæt på. Følg mig. Vi har gået 3 timer nu, og vi er ikke kommet nogen vegne. Hvorfor går vi ikke bare hjem? En gylden sten! Det kan kun betyde én ting. Hvad? Det er Na'vis hule! Så nu har jeg altså set den. Lad os gå hjem, inden han vågner. Boom. Na'vi, vi vil gerne møde dig. Kan du også lide isvafler? Hjælp! Hjælp! Kan vi forvandle os til guld? Måske ville han slet ikke forvandle os til guld, men ville lade os til at prøve den gyldne isvafel. Den må være lækker. Ej, hvor ærgerligt. Jeg blev bange og tabte den. Der er altså ikke tid til billeder, Daggy. Det her er alvor. Vi kunne gå tilbage dertil og hente den. Jeg tager altså ikke tilbage. Hør, du er virkelig irriterende. Na'vi er en baby. Præcis ligesom os. Og han er så ensom. Stakkels Na'vi. Han må have troet, vi ikke havde lyst til at være hans venner. Stakkels Na'vi. Der er kun én måde at løse det her på. Spol tilbage. Den smager slet ikke af noget. Na'vi, vi vil gerne være dine venner. Du skal ikke være bange. Na'vi, har du ikke lyst til at lege med os? Wow, jeg elsker dem. Det må jeg altså meget undskylde. Lige meget hvad jeg kigger på, så ender det med at blive forvandlet til guld. Selv mit kæledyr er nu en gylden statue. Vi bliver nødt til at hjælpe ham. Bare rolig, Na'vi. Jeg plejer at forvandle alting til vaffelis, indtil jeg lærer dig at bruge mine kræfter. Du har bare brug for lidt øvelse. Her, du kan bare tage Shaqs solbriller på. Så behøver du ikke at holde dig for dine øjne. Der var jeg lige ved at male mine fingre og negle gyldne. Wow! Top moderne. Sikke en stil. Jeg elsker det. Lad træningen begynde. Kan du se de her objekter? Nå, men lad os forsøge helt forsigtigt. Det er muligvis lidt sværere, end jeg troede. Wow! Det ser ud til, at jeg kan styre mine kræfter nu. En test? Perfekt! Det smager altså ikke noget. Det er skønt at drikke af sutteflasken sammen med jer, uden at være bekymret for, om nogen bliver forvandlet til guld. Jeg vidste, at du ikke havde babyer. Tusind tak for, at I alle sammen er mine venner. Golden Magic Tears! Takket være jer, forvandler jeg aldrig nogen til guld igen. Men altså, det er synd for Nara. Vi må hjælpe den. Kan Crybabies hjælpe Nara tilbage til livet? Gå ikke glip af næste episode.